God dag og velkommen til Barricades Store. Jeg hedder, og jeg spiller i, og velkommen til. Det er gået hen og blevet 2000 og... God dag og velkommen til Barricades nytårsdokumentar 2013. Vi ved godt, den er lidt sent ude. Vi har haft lidt travlt. Denne her dokumentar vil jeg sådan set bare give et lille indblik i, hvad vi har lavet i 2013. Af sjove ting og sager, og så samtidig lige tage et blik ud i 2014 i fremtiden, hvor vi faktisk allerede er. Her vil jeg sådan set gerne bringe et lille indslag omkring vores fotograf, faste fotograf Ditte, som altid følger med os på alle vores koncerter. Hun tager nogle enormt fede billeder, nogle rigtig skarpe, seje billeder. En lille ting, hvor man skal være lidt specifik og skarp. Så vi kan se, at hendes billeder er super fede, og hun har et rigtig godt trænet, skarpt øje. Sidste år, altså i 2013, der var vi på en selvorganiseret tur til Sverige, til Göteborg og omegn. Et sted, der vist nok hedder Uppsala. Og der har vi lavet en lille dokumentar, som vi synes, I skal se her midt i denne her indslag, i dette indslag. Midt i denne her. Nu skal I, det skal I se. Så er der bajer. Har vi bajer med? Skal vi, mangler vi kun urinkolben? Hvorhen? Så er det. Wow. Hvor er henne? Det ved jeg ikke. Vi skal vel have plads til dem på en eller anden måde. Kan de være under sæderne eller sådan noget? Hej. Det vil de svensken ikke have bajer, så skal man jo have bajer med til svensken. Det giver 4,5 stykker, hvis jeg har dem fra en. Fyldt med bajer. Klar til alle svenskerne. De tørstige svensker. Godmorgen. Du er på vej til Sverige. Sådan er 20 år. Jeg skal have den øl. Vi må så have igen. Så der er to. Vi er, næsten lige står op. Vi har lige været krisen nede på toilettet. Ja. Og det er ikke en ghetto. Og nu skal vi til at køre igen. Ja. Så har vi, skal vi lige se dansk fadet. Dansk fadet. Altså på svensk. Og der er mad og skål. Skål. Fedt. Yes. I går der vores DIY-koncert. Det sker kun i Sverige. Det sker kun i Sverige. Desværre. Drak vi havde jo taget 180 fadøl med. Det er meget praktisk. Det er derfor vi drikker dem her i dag.
Sverige er det jo nok det sted, man skal tage hen, hvis man skal drikke rigtig mange bajer og spille metal. Ja, men man skal have bajerne med hjemmefra, fordi de er lidt dyre. Ja. Sådan. Så. Jo. Jo. Hvad er klokken? Klokken er 10, tror jeg. Klokken er 10. Vi lige vågnet til en koncert på Bastionen. Nu skal vi til at bakke bil, og så skal vi hjem. Sådan er det at være på tur med os. Og så kan I selvfølgelig lige se, at der er gået hul. Så var det også sådan, at Palle og jeg har været ude og tjekke, hvordan salget af vores debutalbum Terralight er gået i de forskellige butikker, vi har afleveret dem i rundt omkring i København. Så det får I lige et lille kig på her. Var der ved? Nej. Nå. Nå, var der ved? Nej. Nå, hvad så? Var der ved? Nej. Nå, hvad så? Var der ved? Nej. Hej. Nå, var der ved? Nej. Så var der jo også stormen. Bodil, som uheldigvis valgte at rasere hele landet den dag, vi skulle ud og øve. Kan man komme ind her? Nå? Ah. Fuck, mand. Det var ordentligt. Jeg havde ikke været ude i dag. What up? Hej. Er der storm? Når Forrestan-trioen spiller Divertimento i B-dur af Wolfgang Amadeus Mozart, så går opvasken ligesom lidt lettere. Nu skal vi ud i stormen. Ja. Yeah. Nu skal vi ud i stormen! Fuck, der er galt! Vi skal holde den. Rolig. Bare rolig, så skal du fandme hilse på Jonna. Hun kommer næste år. Det er kategori 2. 1, 2, 3 nu! Fuck! Der er knald på det lort. En ting. Der var den. Hej. Hej. Fuck. Nå, rigtig, rigtig lækkert. Nu skal vi så se, hvad fremtiden bringer. I kan nok forvente, at der kommer lidt nyt musik fra os. Så hvis du bare siger et eller andet nyt studie, eller fars nye studie, eller et eller andet. Det er så fars nye pind, hvor Barricade går i krig med en ny EP til mig. Det bliver godt. Super fedt. Jeg tror, det er ved at være den tid på, at vi skal lukke ned for vores lille indslag her. Jeg hedder som sagt, og jeg spiller i, og vi ses igen til næste år.